Hej, jeg har nu læst og hørt og set den mest åndssvage mediehistorie i mange år udfolde sig i medierne, og det kan være, fordi jeg har feber og har været virkelig syg, men jeg har simpelthen haft svært ved at følge med i forklaringerne. Så jeg blev simpelthen nødt til at lave en lille opsummering for mig selv, at det altså giver en i woke lidt for 400 milliarder sagen, og det skal I andre naturligvis ikke snydes for. Ja, utrolig nok har den her sag kun varet i 4 dage indtil nu, men den er allerede et ret stort shitshow i kommunikation. Noget som også min gode ven Kasper Stefani, han kommenterede tidligt på X. Den her proces, hvis bare det havde en kommunikationsafdeling, der kunne hjælpe dem med at håndtere den her sag. Men en sådan afdeling er endnu et sted, hvor man nok i bedste fald kunne spare nogle millioner skattekroner og lade det til, for det her det er jo gået helt af helvede til. Men lad os gå de sidste 4 dage igennem, hvor vi også gradvist får deres mange forskellige undskyldninger, eller man skulle måske nærmere sige passiv-aggressiv personangreb på kritikerne igennem. Nå, men vi starter ved den 9. februar. Vi har Brian Weikart, en flot anmeldelse i Eko, der kalder dokumentaren en harpun i synet på danske politikere og en øjenåbner om den danske økonomiske udnyttelse af grønlænderne. Men allerede her står netop flere journalister, økonomer og politikere stiller spørgsmål, særligt ved at fremhæve netop Brian Weikart her, der på Radio 4. Og han får simpelthen stillet nogle af de helt væsentlige spørgsmål, som den her dokumentar jo selv burde besvare, hvis den skulle være troværdig. Så rykker vi videre til den 10. februar, og ja, Jyllandsposten og også Berlingske, de er allerede gået i gang med en gennemgang og finder mangler og spørgsmål om den redaktionelle kontrol. Ja, de begynder også at melde sig, og det er naturligvis også et problem, at grønlandske politikere er begyndt at tage misinformationen til sig fuldstændig ukritisk. Så kommer Kjeld Møller Pedersen, som er økonomiprofessor ved SDU, der har beskæftiget sig indgående med Grønland frem i Jyllandsposten med endnu mere harsk kritik af dokumentarens præmis, og økonomiprofessor Torben M. Andersen, der er en af kilderne i dokumentaren, kaster den også under bussen og kalder den simpelthen for problematisk. Og så kommer vi videre til den 11. februar, og der kommer det frem, at man simpelthen gik efter at finde en velvillig indisk marxistisk økonom, Arindam Banerjee. Han blev altså søgt frem, da alle andre var for kritiske, lader det til at være den åbenlyse konklusion efterhånden. På samme tid så kommer den tidligere overvismand Hans Jørgen Vita Jacobsen også og går ind i sagen, og han skiller dokumentarens økonomiske usaglighed fra hinanden i en tråd på X og i et interview. Og vi bliver på samme tid med den her omgang manipulation fra DR Dokumentar. Der vil jeg så lige minde om den tidligere fortrædeligheder fra DR Dokumentar. Her fra Aminata Kåre Trane, der har en syleskarp pind, og Berlingske, der har interviewet kilder omkring dokumentarens 2 andre kilder, Anna Tjak Jacobsen og Naja Dyrendum Gravgaard. Og ja, de har faktisk intet pænt at sige om de 2, Jacobsen og Gravgaard, sprøjter om sig med de pureste bullshit og får lov til at lede dokumentaren og seeren direkte ud i falsk vås. Det er lidt utroligt. Nå, men endelig den 12. februar, det er chefredaktør Thomas Falbe nu endelig ude med et forsvar for dokumentaren. Der er ikke rigtig et forsvar, men mere bare en serie af angreb på kritikerne. Først er en ærgerlig over, at medierne de har fokuseret på det her omsætningstal, men kan vide hvorfor, at han egentlig er det. Ja, dækningen for deres nyhedssider, hvor alt det gik breaking, jamen det handlede om de her 400 milliarder kroner. Som Danmark har tjent, og hvordan forholdet mellem Danmark og Grønland måske i virkeligheden var, hvis ikke at det havde været til Danmarks favør, og skillerne begynder at vælte ud, og altså alt promoveringsmaterialet for DR, både på radio og på tv-siden, jamen det handlede simpelthen om de 400 milliarder, og at der var et eller andet problem der. Så, Men i stedet for at få så lidt selvindsigt, ja, så vælger det er chefredaktør her, Thomas Falbe, så at kalde dem, der er kritikere af den indiske marxistiske økonomer for racister, for det er at imødegå deres kritik fagligt og sagligt. Det var nok desværre en umulig opgave, og så måtte man jo forsøge sig med noget woke udskamning. Magen til idiotisk udtalelse at kaldes altså en fuldstændig faglig kritik af det, der foregår for racisme. Altså, så er man fandme sunket lavt. Nå, men i mellemtiden minder den altid skarpe Søren Vilmos fra Weekendavisen også om, at DR her for nylig glædeligt trækker et boligprogram for en smule fiktionel opstilling omkring et huskøb, men for en fuldstændig falsk fremstilling af propaganda midt i en grønlandsk valgkamp, no way, der trækker man sig ikke. Og så vil jeg lige nævne det her guldkorn her, som ligger her fra Finn Graversen i Journalisternes Fagblad, hvor han siger, at det er en underdrivelse at karakterisere DR-dokumentar som slap journalistik. Den er virkelig en læseværdig journalistisk kritik af dokumentaren, og
Værd at læse, ja. Og der vil jeg lige nævne, at Christian Danholm, han har også lavet en rigtig skarp kritik af, som man kan læse på hans Facebook. Jeg ved ikke, om det bliver sendt nogen steder eller er indsendt til noget, men den er virkelig værd at gå ind og læse også. Og han er tidligere DR-redaktionsmedarbejder og journalist. Han er rigtig skarp i sin kritik også af det her. Så den synes jeg, man skal gå ind og finde på Facebook. Christian Danholm hedder han. Og så fik DR også sendt Claus Pilehave, der er instruktøren bag dokumentaren i P1 Debat, og her fyrer han rent ufiltreret løgn af. Det er så skamløst, men det er så let at tage ham i, fordi hans egen dokumentar jo er sandhedsvidnet, og her er det så fanget af Niels Tulsendal fra Jyllandsposten, der fuldstændig skarpt udpensler løgnen. Jeg var forresten inviteret med i P1 Debat der, men jeg kunne simpelthen ikke på grund af feber og sygdom, som man måske stadig kan høre lidt på min stemme. Så er jeg ikke helt ovenpå endnu, og jeg ser måske også lidt mere busket ud, end jeg plejer at gøre. Nå, men så er vi fremme ved den 13. februar, og nu bliver det lige så vildt igen. Altså, det er afviser fortsat at trække dokumentaren, og jeg siger, at den ikke indeholder nogen faktuelle fejl, jamen, selvom både vismænd, professorer og økonomer siger, at det både gjorde den og gør den fortsat. Og her giver man simpelthen seerne ansvar for, at de har set den skævt. Igen, ikke et eneste øjeblik selvindsigt er der plads til hos DR som afsender. Fabelhaft. Sandy French her, som er redaktionsdirektøren, hun går endda videre med, at intentionen jo var at skabe debat. Well, det passer jo ikke. En dokumentars intention er altså at oplyse, eller bør være, den her dokumentar gør det modsatte, og derfor har den skabt debat, ikke om Kryptolit og Grønland, men om DR's inkompetence. Og her også lige en tak til Bertil Fuglund for at sparke den pointe helt hjem over på X. Og så har vi selvfølgelig på samme tid med, at Sandy French prøver at slukke ilden i den ene ende af huset. Ja, så er deres primære kilde i dokumentaren, når Dyrendom Gravgaard i færd med at sætte ild til tæppet i den anden ende af huset, for det skal jo ikke hedde sig, at man må tale over for kritik. Og hun kalder simpelthen de her økonomer for utrænede. Og det er sådan et rigtig godt tegn på, at jamen, her har vi med en woke person at gøre, fordi det at være utrænet i at kunne se strukturelle forskelle, og hvad det ellers er for noget hun fyrer af den her artikel, eller det interview her til Berlingske, det fortæller noget om de her fuldstændig ideologiske, woke, venstre ekstremistiske skyklapper, hun har taget på. Hun kan simpelthen ikke se andet end, at Danmark har udnyttet grønlænderne fuldstændig vildt, fordi kolonialisme. Og så behøver hun ikke andre forklaringer. Altså, hun behøver ikke have noget, der handler om virkeligheden. Hun kan bare nøjes med at sige nogle nærmest magiske besværgelser af venstreorienteret art, som ikke har noget med virkeligheden at gøre, som ikke er faktuelle, som ikke har noget med en reel underliggende forståelse af økonomi eller noget, som man skal gøre, så mener hun, at hun er ret, og derfor så tager økonomerne automatisk fejl. Det er det ledeste vås, man kan komme ud for. Nå, men så kommer vi lige tilbage til Thomas Falbe fra DR. For ja, nu kommer han jo så frem til, at han skulle simpelthen ikke kalde kritikerne for racister. Og så forsøger han som en undskyldning for det ved at sige, det skulle jeg nok have sagt på en anden måde. Men hvilken anden måde vil du da kalde kritikerne for racister på? Altså, for helvede Thomas, altså, ingen af DR's folk kan tilsyneladende finde ud af at undskylde sig rigtigt. Altså det hele er seerne, økonomerne, borgerne, grønlænderne, danskerne, medierne og politikerne kollektivt har set dokumentaren skævt, som Sandy French siger det. Så er det kritikerne, der er racister, og det skulle man så forresten ikke have kaldt dem på den måde. Og instruktøren, han lyver bare direkte om indholdet i dokumentaren, selvom det er åbenlyst løgn, og han bliver knaldet i det med det samme. Altså det er simpelthen en omgang fordrejning og løgn, for at dække over en dokumentar, der består af fordrejning og løgn. Altså, den her dokumentar, Det Hvide Guld, det er jo præcis den fake news og desinformation lige op til et valg, som DR nærmest selv advarer mod den 25. januar. Ja, men tillykke med det. Ja, fuera, mand.